jeg fik den, mand. Jeg fik den der. Jeg fik den på kameraet, mand. Ja, long tooth, det der. Jeg skal lige have den på computeren, den der. Men der er ikke godt, ikke? Max. Hvor ser du røg nu? Ja, der er mange. Der er sgu mange, der røg. Galt er tæt på, mand. Fuck. Shit, mand. Det er sgu da et teltområde, det der. Hvad? Det er sgu da et teltområde, det der. Ja, det er sgu da. Jeg tror lige, jeg hopper ned engang. Det er så sygt, der var fandme mange, der var. Ja. Jeg kunne bare høre den. Fuck, sagde du bare, mand. Ja. Du kan bare se, der kom lys derudefra. Rejser jeg mig lige op for at se. Fuck, det er så sygt ud, mand. Det er lige noget op at tænde kameraet, mand. Fedt nok. Det er en gang i dag. Jeg tror på fandme, jeg fik det med. Det er så meget noget. Jeg tror på fandme, jeg fik det med. Skal vi hive ned? Ja, det er godt. Er du også meget tæt på? Jeg prøver det lidt. Ja, det er det. Jeg tror, den i morgen, man ser på, hvor langt det er. Det der med, at man ser på film med, at man kan høre det. Prøv lige at se, for det er bare løgn der. Prøv lige at se om... Du kan se. Ej, den er ramt godt, den der, tror jeg. Ja, den er ramt lige over ved... Den er ramt et eller andet i hvert fald. Prøv lige at lade os se den på film.